Hej, jeg hedder Søren Eskildsen, og jeg vil gerne lige forklare ganske kort omkring, hvad Energifork er noget. Og Energifork, det er et produkt, hvor man skaber overblik og kontrol over sit energiforbrug. Basically så går det jo selvfølgelig ud på, at hvis man ikke kan måle noget, så har man også meget mere svært ved at lede det. Og når man går ind og så forstår ens energiforbrug, jamen, så har man mulighed for at tage kontrol på det og skabe de forbedringer, som skal til. Hvis man så vil opsamle data, jamen det er selvfølgelig dels tidskrævende, og ofte så har man en hel masse værktøjer i spil, som er svære at få styr på. Det bliver ofte ikke gjort, og der er også en forsinkelse i det data, som kommer ind. Man kan selvfølgelig gå i gang med at installere sådan et totalt dyrt opsamlingsanlæg, men Energifork de kommer med noget, som gør tingene på en lidt anderledes måde. Det man basalt set gør, det er, at man tager el, vand, gas og varmemålere, og så ved hjælp af husets eget trådløse netværk, så sender man så ellers data ind i Energifork Cloud. Og inde i den cloud, der kan man så lave forskellige dashboards over forbruget. Der er også en række apps, som understøtter Energifork, hvor man dels kan til de målere, der ikke er koblet på automatisk aflæsning, kan lave aflæsning. Og så endelig så er der nede i højre hjørne en mulighed for at lave kontrol med at tænde og slukke for nogle kontakter. Og det kunne jo være, at man afhængig af elpriserne havde lyst til at tænde og slukke for visse dele af sin produktion. Det der er værdiskabende i Energifork, det er dels, at vi har noget opsamling af data, enten direkte fra elmålerne eller via energiselskabet. Så er der noget visualisering, hvor man ser på sit dataforbrug og sit energiforbrug. Man får notifikationer på sin smartphone, hvis det er sådan, at det forbrug det overstiger nogle forskellige tærskler, og så har man endelig mulighed for at eksportere data til Excel, ERP-systemer og andre data warehouse-systemer. Endelig så den tredje del, det er så den her styringsdel, hvor man ud fra nogle data, som man henter fra et sted, der hedder Nordpool, hvor der egentlig forhandler alt data i Norden, eller i hvert fald holder priserne på dem. Der kan man så ud fra de priser, som bliver udgivet et døgn forud i tiden, så har man mulighed for at planlægge en tænding eller en slukning af en kontakt. Lad os lige prøve at se på et overblik her, hvordan at løsningen den virker, hvor man har noget webanalyse, man har nogle dashboard i form af en minicomputer, som man kan hænge op på væggen og tilslutte en ganske almindelig HDMI monitor. Og så har man dels den her Analytics app, som man kan løbe rundt med i lommen og se om tingene de kører som de skal. Som I kan se her på tegningen, så er der også mulighed for at opsætte nogle notifikationer, så man angiver hvor mange procent at man skal have overskredet sin enten time, daglige eller ugenlige dosis af energi, for at man skal have en notifikation. Lad os prøve at gå over og se på selve løsningen, som kører lige her. Bum. Jamen det er den skærm, som man typisk logger ind på. Heroppe i toppen, der har man mulighed for at vælge mellem et dagsview, hvor man ser på timedata. Lige for at forklare grafen her, så den stiplede linje, der ligger inde bagved, det er et gennemsnit af dataforbrug, der har været de sidste søndage. Og der kan I se, at der er nogle pukler herhenne, og det er faktisk fordi vores rengøringsfolk, de typisk kommer ind i vores bygning på det tidspunkt. Og så er der sådan lidt ujævnheder der. Man kan så bladre frem og tilbage til for eksempel en mandag her, og der kan I også se, der tegner der så en kurve. Og lige præcis den her mandag, som vi kigger på, den mandag den 13., der har vi så ligget 8% under det normale forbrug de sidste 10 uger, som tegner sig på den her måde. Vi har også mulighed for at kigge på et ugeview, og nu er det så den uge, som vi er i her, og der falder forbruget sådan relativt drastisk, men igen så er der en kurve for, hvor meget
energi, der bliver brugt over ugen, og I kan se, at fredag den ligger lidt lavere end, eller torsdag ligger faktisk lidt lavere end fredag. Det kunne indikere, at der var nogen, der lavede noget andet om torsdagen. Og igen, så kan jeg så bladre frem og tilbage mellem de forskellige uger, og så her får jeg så også at vide, hvor meget jeg ligger i forhold, procentuelt i forhold til de 10 forrige uger. Hvis jeg gerne vil se L'en sådan lidt større, jamen, så kan jeg så gå ind og så klikke her, og så egentlig få det i det er det samme data, der bliver vist, men i sådan lidt bredere view. Jeg har mulighed for at gå ind og vise alt det data, som er tilgængeligt for den pågældende uge, og jeg kan også eksportere den pågældende data i et Excel-regneark, hvor der så bliver gemt en CSV-fil hernede. Og hvis jeg så ellers lige kan få den åbnet, så kan I se, at der ligger så forbrugsdataene. Det giver nok mest mening, nu når man eksporterer data for et helt år i gangen. Så har jeg også mulighed for, hvis nu at jeg gerne vil lave det, der hedder et dashboard, altså hvor man for eksempel har den her kurve hængende inde inde i en kantine eller et eller andet sted, sådan at alle de kan se, om man er foran eller bagefter med at bruge energi, så skaber man sådan et dashboard. Og nu kan I se, at det her det kommer til at hedde Company Trifork, Week og Power. Og det, der er smart ved sådan et dashboard, det er, at det er så det der. Det, der er smart ved dashboardet, det er, at jeg rent faktisk kan gå ind og så lave det, der hedder et read-only dashboard. Det vil sige, ved hjælp af den her URL, så kan jeg installere den på en vilkårlig computer, og egentlig også sende det her data til en, der skal se det. Godt. Jeg går lige tilbage til den skærm, jeg var på før her. Og jamen, hvis man lige klikker lidt rundt her, så kan I se, så hvis man klikker ud på et månedsview, så for den pågældende måned, marts måned, der er vi så nået til den 16. Og igen, så tegner der sig sådan nogle ugeprofiler her. Og man kan også igen klikke op til årsview. Der er vi så ikke nået så langt i det her år, men der er forhåbentlig noget data i 2016 også, hvor I kan se her fra august måned, at der ligesom er kommet et hop, faktisk et ret væsentligt hop, og det er jo nok ved at undersøge, hvad der ligesom er blevet installeret i bygningen fra juni til september måned. Det var lige rundturen.